Skal vi dræbe hende? Nej, det må jeg. Lad os sætte hende ud i skoven, så klarer naturen resten. Nej, jeg tager mig af hende. Rejs væk, mit barn. Nej. Hvad? Nej. Bøse siger brøl. Jeg læser hele en bog. Din heks. Jamen, hælder du... Hvorfor? Nu skal jeg vise dig spejlet. Nu skal jeg hjem. Brøl! La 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 tra la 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 trappen op ad trappen. Jamen hej min dag. Hej inspektør. Jeg hedder Tippe Veje. Jamen hej. Lad os tage en plads her. Ja, men jeg har tænkt mig at jeg kommer fra Tante Mathilde. Hvad? Tante Mathilde? Nej, nu skal jeg hente hende. Det forstod jeg ikke. Nej, jeg tager. Du kommer til at fortryde det her. Ja. Yeah.